Jeg har aldrig set en grønirsk så tæt på før. Aldrig. Hvad hedder den grønirsk sådan en? Hvorfor jeg ved det? Det har vi da haft i skolen. Ej, prøv at se, den er helt ligeglad. Den sidder og pusser sin næb. Ja. Ja, men den har været intensiv derinde og spise alt, hvad der er. Der er ikke så kryb tilbage herinde og spise hele lortet. Og tjekke fedt. Ja, lige ved. Det ser fint ud. Den fik lidt, altså, sådan noget. Den er stadig helt streamkæmmeren her helt nede, og jeg skal stadig komme rundt og hoppe op. Den er blevet fodret. Mange edderkopper i spids og fået helt med, så den bare... Nej. Kun der. Hej. Der. Ej, nej, det er sød, mand. Ja. Jeg tænkte, det er ikke den, der forsvandt fra baren forrige år, vel? Ej, det vil den alligevel ikke. Ja, det skal du gå. Får du styre projektører. Så er der giver efter mere mad. Ja, det er der. Ej, hvor det er nu tror jeg, vi stresser den lidt, ikke? Men altså, ellers så er den sådan lidt madglad. Den er meget madglad. Den edderkop, den er helt... Og den er jo glad for det. Ja, det ryger lige efter den. Nej. Ikke den. Den har Det er bedre end helvede. Nej. Det er ret bare godt. Skulle du ikke se Møgslet? Nej. Nej, hvor er den mærkelig. Og men det mærkeligste var, at den var kommet lige efter... Og det vilde er, at den er så tam, ikke? Altså, hvis den er jo ikke... Der er faktisk mere tam end dem, der forsvandt fra baren forrige år. En grønirsk. Det må jeg sige. Hvad? Det er Kan den være nedvandet?